i begge interviews inden kampen. Noget af det, der har været opmærksomhed på for begge holds lejre. KIF på at få bremset skytterne og Team Tvis Holstebro på at få deres egne i gang. Og så ser vi lidt stødende bagspillere her, eller stødende forsvarsspillere hos Team Tvis Holstebro. Ifølge vores efterretninger havde gæsterne egentlig tænkt sig at starte i 6-0, Jesper, på baggrund af, at man forventede, at hjemmeholdet forventede, at de ville komme i et offensivt forsvar. Jamen, der er rigtig mange, og det kan egentlig undre mig lidt. Der er rigtig mange, der forventer, at Team Tvis Holstebro stiller op i 5-1, fordi man har råd over Jakob Gren, som er god til at ligge ude foran de øvrige og være boldjæger. Men jeg synes altså ofte, de stiller op i 6-0. Og alligevel så er det ikke sådan, det modstanderne har øverst på dagsordenen, når de planlægger. Bo Spillerberg, ligaens topscorer med 108 scoringer inde i aften, har været storspillende. Både som målskytte og assistmager, som jo har præget ham karrieren igennem. Lukas Andersson. Og så altså Lasse Andersson, som vi lige hørte her, inden vi gik på. Han er nomineret af det europæiske håndboldforbund til Rookie of the Year. Efter sin indsats i indeværende Champions League-sæson, hvor KIF Kolding København har spillet 7 kampe og ligger nummer 2 i deres gruppe. Arm på hjemmeholdet, og netop Lasse Andersson, der bliver lukket ned af Birkefeldt Tau. Hård tackling af Bo Spillerberg. Stadig hånd på, og så går den ikke længere, for til sidst sendt bolden afsted efter der er fløjtet, hvis man skal tolke på Jonas Hansen til tyder i Team Tvis-målet. God start af gæsternes keeper. Ja, god koncentration i Team Tvis Holstebro. Forsvaret er altså nødtung, hvis man skal stemme op for KIF-spillerne. Man skal være meget aggressiv. Bliver man for passiv på dem, så kommer der altså til sidst ubalance i ens eget forsvar, fordi de er så bevægelige. Igen det her ender det ofte med et overgang af Magnus Bramming, som vi også så i angrebsåbningen før. Topscorer Allan Damgaard direkte ind i paraderne. Lasse Andersson. Jakob Gren, der bytter forsvar og angreb med Claus Thomsen, den nyslåede landsholdsspiller. Ja, mulige EM-deltager. I hvert fald i 18-mandstruppen. Ja, sådan observatør er udpeget til at overtage Kasper Nielsens rolle. Hvor vi får en scoring af Lukas Karlsson. Og udligning til 1-1. Og lavet leje ned under vingerne på netop Claus Thomsen. Og et af de her pladsskifter, som der har været en del fokus på mellem Spillerberg og Lukas Karlsson. Birkefeldt med al den plads i verden. Ydersiden af stolpen. Det er til trods. Spillerberg ind over midten. Jonas Hansen læser ham. Og Wismark slår lige bolden i jorden. Allan Damgaard, Wismark. Claus Thomsen. Så kan han nå ud og bygge med Jakob Gren. Første opgør i september måned, 18. september, endte med en 28-25 sejr til KIF Kolding København, da der blev spillet i Gråkær Arena i Tvis. Og 5 points forskel altså på de to mandskaber her. Ja, det ved den lejlighed et opgør, som man har set mange gange efterhånden, synes jeg, de to mandskaber imellem, eller i hvert fald som det har været flest. At det har været tæt langt hen ad vejen, men når tingene så skulle afgøre, så har Tvis har svært ved at lave tilstrækkeligt med mål i virkeligheden. Kasper Witt og KIF-forsvaret er så lukket af og det er smart pladsskifte, når vi snakker pladsskifter her. Rundgang af Tau og Allan Damgaard, der løber ind under KIF. Kolding København-forsvaret som en ekstra stregspiller. Herlig kombination. Rigtig smart. Den her rundgangsåbning er noget, som næsten alle hold spiller, og her kommer der altså en lille variant. Og det kan nærmest virke tarveligt sådan at bryde ud af konventionerne. Men her ganske effektivt. Fløjenløb af Hundstrup.
Spillerberg Karlsson. Ny redning af Jonas Hansen. Og der er også Spillerberg i feltet. Men ikke uvæsentligt. Claus Brun Jørgensen har også været ude og udtale, som man jo tit hører op til håndboldkamp, at målmandspræstationerne kan blive afgørende. Ja, de er sjældent andet. Kasper Hvidt selvfølgelig et symbol på al den rutine, man overhovedet kan samle op på den position. Her var Jakob Gren i testet træværket. Jonas Hansen derimod en af fremtidens målvogtere. Og her bliver han passeret af Hundstrup, som slår sig 2 minutter til Simon Birkefeldt for den kontakt, han er i med Hundstrup. Ja, det er jo virkelig også den kontakt, der medfører, at de støder sammen efterfølgende, Hundstrup og Hansen. Det, der lige smider Hundstrup ud af balance, det er det lille kontakt der. Lander han skævt ned på anklen, der vrider den vej, hvor det kan gøre rigtig ondt oven i købet. Og ligger altså stadig nede, og vi har tilset Hundstrup 2 store muligheder. De har misbrugt Team Tvis Holstebro. Senest med Jakob Gren på opstanderen. Og lige nu Hundstrup, der er uden for billedet, ved at få hjælp til at komme fra banen. Lad os ikke håbe, at det er noget, der kommer til at holde ham ud af resten af opgøret. Det ser altså ikke rigtig godt ud, det der. Nej, og vi får franske Cyril Vividé ind til en start. Her ser vi en gang til. Ja, det er normalt de der situationer, hvor man jo ud af. Han vrider jo indad, efter han lander. Den får altså en ordentlig tur. Ja, det gør ikke mindre ondt. Der sidder også ledbånd på indersiden. Præcis. Og det ser... Og ofte værre faktisk, når hun vrider den vej. Så fleksibel skal en ankel normalt ikke være. Lad os lige håbe det bedste for Hundstrup her. Team Tvis undertal. Igen indløb af Bramming. Overgangsspiller Allan Damgaard ud igen. Michael Damgaard. Glimrende forsvarsspil af Torsten Lagen. Magnus Bramming i anden omgang. Så bliver det sådan lidt gårdhåndbold. Vividé. Glimrende aflevering af Lars Jørgensen. Ja, alle står og kigger på, hvad der sker mellem Lagen og Bramming. Og ingen holder øje med Vividé. Ligamål nummer 30 i den her sæson af franskmanden. Ja, der har leveret en fin sæson. Kommet i gang offensivt. Begyndte han stille og roligt med i den seneste sæson. Efter at have haft det svært i sit første år i Kolding. Man er blevet et vigtigt angrebsvåben for jyderne. Der er også lidt langt fra fransk til sønderjysk, er der ikke? Jo, men det tager jo tid. Det gør det. Nogle er så hurtigere til det end andre. Så han havde sådan lidt svært ved at omstille sig indledningsvis, men de er blevet bedre til at bruge ham. Holdkammeraterne, han er selv blevet bedre til at tilpasse sig på IF's spillestil. God bevægelse både i gæsternes angreb og hjemmeholdets forsvar her. Presser fra Damgaard. Wismark viser den klasse, han besidder. Køler den ind under Kasper Hvidt. Ja, kommer til en afslutning der, når det skal være i undertal, hvor de allerhelst vil til det. Altså skarp Wismark. Og svært at have med at gøre. Ubehageligt for enhver keeper, også for Kasper Hvidt her. Næsten mest scorende på Team Tvis Holstebro-mandskabet. Wismark. 68 mål. Nu 78. Allan Damgaard, playmakeren. Team Tvis fuldtallige. Lavt leje. Endnu en gang Lukas Karlsson. Så hvad det vi er at være opmærksom på den resten af matchen. Ja, det tror jeg også, de har været inde. Han er svær at have med at gøre. Her er det så i overtal. Men han frygter altså ofte hans gennembrud i en grad, så han får lov at komme for tæt på. Kasper Hvidt kan læse den der skudbevægelse fra Allan Damgaard hele vejen ind. Og lyn hurtigt oppe. Rutineret på IF Kolding København keeper. Første redning af Kasper Hvidt, den her. Men for nem at læse.
De der skud har de altså ingen problemer med at byde på KIF-forsvaret. Men det er jo noget af det, som Claus Broen har været ude at forlange sit mandskab. Afslutningerne udefra, som du også nævnte før, Jeppe. Det er også nødvendigt. Og de vil få lov til det, men det skal være med højere kvalitet end det der. Deres andet varemærke, eller primære varemærke, er det her kontraspillet. Og så er det gode forsvarsspil. Vi ser begge dele her, bare i omvendt rækkefølge. Ja, ret op på sin egen fejl. Claus Thomsen. For at komme tilbage af landsholdsspilleren. Pressemøde i morgen holder Team Tvis Holstebro, hvor der bliver præsenteret 3 nye spillere og en assistenttræner for den kommende sæson. Det er sådan, at Michael Brun, nuværende assistenttræner, han ikke får forlænget sin aftale. Ikke på den post i hvert fald. Og så bliver der nævnt et par spillere i medierne. Anders Økler skulle være den ene af dem på vej hjem fra Minden i Tyskland, og så Peter Balling, Skanderborg, højre bak. Ja. Andre gode bud, Jeppe? Ja, så har jeg ikke så meget fidus, eller svært ved at gætte, hvem der kan være af danskere derudover, men må ikke de også har kigget lidt uden for landets grænser, hvis vi skal finde et navn på den tredje, eller nationalitet på vedkommende. Har før haft held med både svensker og nordmænd i truppen. Jeg hælder mest til førstnævnte. Og assistenttræner ved jeg også, du har kigget lidt i glaskuglen i forhold til. Ja, jeg er ikke særlig god til at opsnuse andre rygter end dem. Andre finder for mig. Og det er jo en klub, hvor de er gode til sådan at fordele ressourcerne, når man skal have råd til både damer og et herrehold. Og rygterne går på, at det er rutineret Søren Hansen, der får lov at have en rolle som spillende assistenttræner. Og det er jo en måde sådan at få ekstra træner. Ja, præcis. Få ekstra trænerressourcer på, uden at det går ud over spillertruppens bredde. Det lyder ikke som hverken dummeste bud. Nej, vi skal så ikke... redning af Kasper Hvidt. Det kan altså være en svær rolle at opfylde for vedkommende, der er spillende assistent. Og vi skal lige en tur omkring Tina Müller, som man siger, som har lidt nyt omkring Hunstrup her. Jamen, jeg var lige nede forbi og tale med Stefan Hunstrup, og jeg kan godt afsløre, at det var altså en Stefan Hunstrup, som var rigtig, rigtig ked af det. Han er ikke sådan selv helt klar over, hvad det var, der skete i situationen, om han falder ned på en anden, eller om det er ham selv, der brækker op. Men som vi ser her på billederne, ja, så er der jo faktisk ikke nogen, der er i nærheden af ham, da han så lander. Men meldingen fra fysioterapeut Mikkel Juler, det er, at Stefan Hunstrup, han kommer ikke til at spille mere i dag. Endnu en skade til paletten hos KIF Kolding København. Jeg synes, når vi ser den her i langsom gengivelse for 4-5. gang, ikke at Simon Birkefeldt faktisk er så meget i kontakt med ham, men der skal selvfølgelig heller ikke så meget til i de her svæv. Nej, men den kontakt, der er nok, tror jeg, der er nok til, at han rører ud af, ud af balancen. Det kan ske alligevel. Men jo et superredning af Jonas Hansen, og her har vi Hunstrups afløser. Det er den unge Jakob Pedersen. Men det er jo kæmpe slag i ansigtet, både for KIF, men især for Hunstrup, der har spillet en rigtig flot sæson. Lukas Carlsen kalder det her indløb af Jakob Pedersen. Ser vi hele tiden Allan Damgaard stå lidt højt på Lasse Andersson. Og det er tvingende nødvendigt, at de får gjort som her. Ja, det var kombinationen før. Men som de gjorde her i det seneste forsvarspas, Team Tvis Holstebro, at de får stoppet KIF's angrebsrytme. For når de her overgange begynder at komme, så prøver de længere og længere frem. Tvis Holstebro, det er simpelthen fint nok, men det skaber en masse plads bagved at gøre deres forsvar meget individuelt. Hvis ikke de får bremset KIF der og får gået et frikast, så kommer de på røveren. Ja, det som vi hørte Claus Broen formulere det over for os i minutterne inden kampen. Her hvor vi ser Bramming finde Søren Tauer. Og træværket for 3. gang redder for Kasper Hvidt. Og det, som vi hørte Claus Broen formulere over for os, det var, at man vil gerne forhindre KIF Kolding København-spilleren i at få lagt den her aflevering til en spiller, der kommer i løb. Ja, og det er fint at tage det initiativ. Det kan jeg rigtig, rigtig godt lide, at man prøver at gøre det forsvarsmæssigt. Man giver også bare en masse plads væk under sig selv, så at sige. Og det er noget af det, KIF er dygtig til at udnytte. Normalt. Birkefeldt Damgaard. Første udvisning til KIF Kolding København. Det er Lars Jørgensen, som har været en tur på vej igennem feltet. Klipperne start af Jonas Hansen i Team Tvis Holstebro-målet. 5 redninger på de 9 skud, der er blevet sendt afsted mod ham. Ja, direkte afgørende for, at gæsterne stadig hænger med.
Siden sidste Team Tvis Holstebro scoring. Altså mere end 5 minutter. Og nu også KIF Kolding København op på 5 minutter. Ny redning af Kasper Hvidt, som stille og roligt er ved at komme i gang på en række ikke helt præcise Team Tvis afslutninger. Ja, samtidig er det også svært at spille sig til afslutningerne i hele taget. Her ser vi Lars Jørgensen på sin udvisning. Ny redning af Jonas Hansen, men det ændrer ikke på, at advarslen tilfalder Claus Thomsen, og straffekastet tilfalder hjemmeholdet. Nej, de har fat i det meste, om ikke andet så afslutningsmæssigt. Men herren her, han har været svær med at gøre, selvom det ikke bliver til scoring i første omgang. Rokas 73 gange, og han scorede i de første 16 runder. Nu er han op på en mere. Spanieren, og til manges overraskelse, blev præsenteret inden den nye sæson gik i gang. Ja, har jo været et fantastisk våben for dem. Har sådan sammen med Hundstrup i den anden side, men jeg synes især, at det har været Rokas, der har båret det. Jo givet dem et kontravåben, som de har savnet i den sidste sæson. Altså gjort dem det farlige, og også internationalt, at de rent faktisk har kunne få nogle nemme scoringer i løbet af kampen her. Glimrende gennembrud af Allan Damgaard, der lykkes. For anden gang i kampen. Og dermed op på 80 ligascoringer. Sekunder tilbage af de to udvisninger, henholdsvis Søren Tau og Lars Jørgensen. Så bliver det 6 mod 6 i stedet for 5 mod 5. Frikast rutineret trukket, det er Jakob Gren. Har kun tabt 2 ligakampe siden midten af september måned. Dejlig høj svæv her af Jakob Gren, udligning til 5-5 efter at gæsterne var nede med 5-3. Men Team Tvis Holstebro tabte som sagt 18. september til KIF Kolding København, og så kun tabt til Skanderborg siden. Ligaen jo knækket over i de her 2 dele, som du var inde på indledningsvis i optakten, Jeppe, med 9 hold, der skiller sig ud. Ja, i den grad knækket over. Og man får gevaldigt af dem, der trækker 19 i form af 9. pladsen. Og her er en sjældent gang misforståelse i KIF's angrebsspil. Vi er jo det ikke lige med på den variant, Lukas Carlsen havde tænkt sig. Og mange fejl. Claus Thomsen med en enkelt hos Team Tvis Holstebro, lidt flere hos hjemmeholdet. I den grad. Ja, det er klart, at en tidlig skade hos Hundstrup, det råder også rundt i de normale rytmer og mekanismer her, hvor Nyberg fyrer flot af stående. Ja, og nu er der altså 2 afslutninger hen over hovedet på Lars Jørgensen, hvor Kasper Hvidt forventer, at Lars Jørgensen dækker af. Og han i stedet for kommer til at se lidt skidt ud inde på kassen. Det er altså en vigtig ting for Team Tvis Holstebro, hvis de sådan kan få bragt lidt usikkerhed ind i KIF-forsvaret. 3 mål i træk af gæsterne. Fra 3-5 til 6-5. Og igen lykkes det altså Tvis Holstebro at få brudt KIF's angrebsrytme. Og helt forståeligt, der kommer en timeout. Ikke helt skarpe fra start, må man sige, det har været hjemmeholdet. Langt fra endda. Kom. Vi laver sådan. Lasse, venstre fløj, Jakob skifter. Cheryl ind. Dorsten, højre bak. Lukas, Lukas skifter i forsvar, okay? Vi spiller med 2 streg nu, med overgang. I er i forsvar. Vi skal bare frem på den baks. Vi skal bare frem. Kom nu. Kom nu. Sådan noget Porto-mode i det, drenge. Vi skal frem ud af den her. Ikke også kunne... Kom, drenge. Vi spiller ikke anden gear for fanden. Og vi har 6. Kom nu. Kom.
rigtig fint forsvar til at starte med. Angrebsmæssigt. Både på de lange, og når vi kører almindelig lange overgang fra fløjen, og når vi kører de lange franske, så vær lidt opmærksom på, at de er begyndt at bytte tidligt. Det vil sige, at den ene træer, han står meget fladt. Så i stedet for, at vi bare tager den hele vejen forbi, at vi så bare skyder ind over os nu, som vi kommer her. At vi kommer lidt hurtigere på det der. Især på ham, der ligger fladt. Prøv at se, om vi kan vurdere det lidt tidligere. De går ikke frem på rundgang. Vi vil med at køre det. De står fladt. Og Master, du kører det samme igen, hvor du løber ned mellem træerne, og så får videre spillet på, så der er klar til, at du kan lave screening og arbejde over med alle. Rundgang højre. Når vi skal køre krydsen, så sæt dem ind omkring Torsten. Kom, drenge. 1, 2, 3. Ja, en konsekvens taget af Bilal Thuman i hvert fald går over til at spille med 2 stregspillere. Ja, Torsten Dahl løber i overgang om lidt. Som gør vi det her. Og det betyder, at man tager den unge Jakob Pedersen ud igen, som ikke rigtig er kommet til fadet. Færre bagspillere betyder større risiko for det her. Wismark kommer imellem, og pludselig en 2-målsføring. 4 mål i træk af gæsterne. Ja, han ligger og lurer på den hele vejen. Wismark, godt læst. Svære betingelser nu for bagspillerne. Lars Jørgensen, der lader Wismark gå. Ja, svære betingelser og enormt skidt koncentration. 5 mål i træk af Team Tvis Holstebro. Det er en timeout fra KIF's side, der på ingen måde havde den ønskede effekt. Skal ikke se. Nu står de her og klar til at gå frem. Og igen op på 5 minutter siden seneste hjemmeholdscoring. Ja, og de får altså bremset KIF's angreb så tidligt efter de her overgange, at der slet ikke når at blive farlig. Og slipper han nok ikke så billigt. Morten Nyberg. Tredje udvisning til gæsterne. Søren Tauer har fået 2 minutter. Birkefeldt fik det indledningsvis. Her er det så Morten Nyberg, der får reddet. Ja, og det er jo det, der sker, kan man sige, selvom man ikke er tilfreds med den, Nyberg. Det er det, der sker, hvis der bare kommer en smule nogle få afleveringer på KIF's angreb. Det er 4 mod 2, og Team Tvis Holstebros forsvar er så offensivt, så bliver der muligheder nede bagved. Lidt heldig med at få bolden her. KIF Kolding København tjuskede afleveringer i 2 tempi. Smart spillet af Bo Spillerberg med Jonas Hansen endnu en gang. Denne gang er det Rokas, han piller. Ja, for han også fat i ham. Det begynder altså være svært at få øje på KIF-spilleren med tur i den. Prøv at se den her detalje ellers fra Spillerberg. Lægger den ud mellem 2'eren og 1'eren. Fantastisk til at vurdere, hvor afslutningen skal ligge i de her overtalssituationer. Og det er jo normalt ikke et dumt sted at få den ud til Rokas. Men de der flot redningsprocent efter mere end 20 minutter taler for sig selv. Mange store redninger imellem os. Dobbelt så meget som Kasper Witt har. 27%. Ja, også dobbelt så mange redninger. Hænger det virkelig sådan sammen? Ikke nødvendigvis. Det kommer an på, hvor mange afslutninger der har været. Der har været lige meget. Skudfinte af Jakob Gren. Og gennembrud på ydersiden efterfølgende. Scoring nummer 2 af den tidligere AG København-spiller. Og KIF på hælene. Altså Team Tvis, der agerer. Og KIF'erne, der ikke engang når at reagere. Undertalsscoring af gæsterne. Jeg mener lige om, at den står altså 5-3 for 8 minutter siden. Rokas varierer. Lægger den udenom, lægger den højt. Denne gang 2 minutter til Allan Damgaard for hans håndtering af Torsten Lagen. Ja, det er den hånd, der sidder i ansigtet. Og det er jo altså den risiko, der er, når man gerne vil bakke op så meget, som de gør hos Team Tvis Holstebro.
får man ikke begået et frikast på sådan en ren vis, så kan det altså nemt komme til at se voldsomt ud. Helt korrekt udvisning her. Men det er meget parat og bevægeligt Team Tvis Holstebro-forsvar de første 21,5 minutter. Absolut. Og et KIF-mandskab, der hverken mentalt eller fysisk er op i gear. Nej, som Kasper Hvidt sagde det under timeouten, vi spiller i andet gear, gutter, og vi har 6. Nå, hvor Lars Jørgensen kom med den der Porto-reference fra opgøret i Champions League, som galt riser i lakken. Nyberg kommer ind fra sin 2 minutters udvisning og kæler den ind via undersiden af overlæggeren fra en spidsvinkel. Ja, det hele går ind nu for dem. Lukas Karlsson med sit 3. mål. Ja, og 2 KIF-scoringer her i streg på 2 angreb i træk. Skal bruge den her overtalsperiode til at komme i gang spilmæssigt. – 45 sekunders penge endnu. Smart spil af Jakob Gren. Michael Damgaard tilbage på banen. Fin bak-aflevering. Så får vi trukket et frikast der af Morten Nyberg. Hvis 1-årig kontrakt i udløber med Team Tvis Holstebro til sommer. Gren har fået gang i sin højre arm, efter han startede med at afslutte på opstanderen. Ja, de kommer jo så tæt på, og ind omkring de 2 meters, der de kan trække boldene rundt om forsvaret, så det bliver svært for Kasper Hvidt. Nemmerne dækket, pakker Torsten Lahn sammen. Tauer Thomsen, Bramming. Oj! Ja, fuldstændig på Tvis præmisser nu her. Vi så altså også i det foregående angreb. Det er et tegn på et rystet KIF-mandskab. En god spillerbær, der ligner en aflevering, og også forsøger det, uden at være farlig selv. Omvendt, masser af selvtillid. Ja, der skal de orange løber fremad. Skal rimelig føling for at lave den der ind over Kasper Hvidt. Ja. Karlsson, Pelle af Hansen, Vyde samler op. Glimmerne af franskmanden. 8-12. Lynhurtig replik. Og noget af det, han stille og roligt har bygget på sit spil, men godt må være skarpere til, synes jeg, Claus Thomsen, det her med at afslutte i kontrafasen. Han har aldrig været bleg for at gøre det, men i år er det begyndt at give mål. Og lige på det her tidspunkt, så giver det hele altså mål på Kasper Hvidt. Længe siden hans seneste redning. Ja, 18 mål i 16 kampe. Inden i dag har han scoret, Claus Thomsen. Det er sådan, 1,05 i snit. Det er meget godt. Park i håndbold. Nej, det er så heller ikke det, man skal vurdere ham på. Hvorfor sjov, han er forsvarsspiller jo. Men han har den der rolle. Løber op centralt i kontraspillet. Der vil altså være skudmuligheder. Og han skal turde tage dem. Spillerbær. Ja. Mister den igen. Damgaard, Wismark. Glimmerne gør det ikke sværere end det er. Udvisning nummer 2 til KIF Kolding København. Det er Rokas, der sender Allan Damgaard i canvasen. Vi ser det her, og det koster 2 minutter. Jeg synes, at Spanien gør, hvad han kan for ikke at puffe for meget til Damgaard, men altså ud og hvile lidt. Ja, de har været rimelig konsekvente, som de også var med den lille kontakt, Birkefeldt havde over for Hundstrup indledningsvis. Og man skal holde sig helt væk i de situationer. Og indtil videre 4 udvisninger til gæsterne, 2 til hjemmeholdet. 14-8. En voldsom udvikling på kampen efter 5-3 til KIF Kolding København. Efter 13 minutter. Det han gør, hvad han kan for at binde 2-3 mand derinde på kæmper ufortrødent.
Men den fight, de leverer lige i øjeblikket, det er altså sådan lidt i blinde og hver for sig. Jeg hørte Lars Jørgensen i optakten snakke om, at man kunne godt være slidte, og det var en lang første halvdel af sæsonen og så videre. Nogle gange kan man altså sige, at når man begynder at snakke om de der ting, så bliver de selvforstærkende. Lige nøjagtigt. Der er 2 runder tilbage i december måned, inden der så er en måneds pause for nogen, EM for andre. Så sådan en decideret juleferie bliver der ikke tale om. Ej, der er ingen tvivl om store dele af det her KIF-mandskab. De ser altså frem mod julepausen. Og selvfølgelig nogen der også skal gøre sig i januar. Ham her er en af dem. Måske eventuelt og formentlig. Skal vi ikke regne med det? Blandt andet derfor har været godt skydende i den her halvsæson, selvom det er første gang, vi ser det i dag. Liga-topscoren Bo Spillerberg. Og så er han oppe på 109. Ja, det kan altså også være en vej ind i kampen for KIF i dag, at Bo Spillerberg åbner op udefra. Meget opmærksom på hans afleveringer har de været i Tvis-forsvaret. Michael Damgaard ikke uheldig her via Bolsens parade. Men det tæller. Ja, det tæller, og selvfølgelig er det hammerne heldig, men det hele bliver altså også parader for KIF nu. Der er ikke mange tacklinger, de får lov at komme tæt på og afslutte. Og så vil nogle af dem gå ind. Ja, lige nu går det hele deres vej. Det er meget godt lagt ind af Bolsen, den der. Så er han op på 5 i sæsonen. Jakob Pedersen ind igen. Lasse Andersson, som der er blevet lukket fuldstændig ned fra. Han har dårligt fået sendt en afslutning af sted nu. Nej, jeg havde vel et par i starten, men efterfølgende, ja, dem tog Jonas Hansen så også af. Ja, der scorer 49 gange. Det unge store talent, som her disker op med en fin aflevering. Et andet stort talent med en fin redning. Ja, holder jo altså den her rigtig flotte redningsprocent. Mens der vil have scoret 10 i streg på Kasper Hvidt. Ja, så får vi scoringen fra Lasse Andersson i mellemhøjden. Vigtigt for KIF Kolding København at få gang i Andersson. Nøjagtigt som Spillerberg, men stadig en 6-målsføring til gæsterne. Nej, det bliver så en 5-måls. Hvis man sådan regner efter. Michael Damgaard. Det er fornemt. Det er fornemt. Så er vi oppe på de 6. Jamen, det er du siger det. Jeg behøver ikke gentage, at det er fornemt. Lars Jørgensen har afstillet sig i vejen for Damgaard, men han får simpelthen ikke stoppet ham. Ikke begået et frikast. Og der er stor afstand mellem KIF forsvarsspillere, og så er det jo bare angreb. Det er enormt individuelt hos hjemmeholdet. Ja, han ved, at den aflevering kommer. Bramming er jo ligesom Bismarck relativt intelligent, rent defensivt også. Absolut. En fløjspiller at være. Hammerne er dygtig til at læse det. Og apropos læse det, nøjagtigt hvad Jonas Hansen gør der igen. God til at have fat i de her skud tilbage i kassen. Og ja, det gælder faktisk alle 3 bagspillere kommet ind over midten. Redningsprocenter. Henholdsvis Hvidt, Jonas Hansen. Lige et billede af Stefan Hundstrups ankel. Morten Nyberg, det er flot, han trækker den i langt hjørne. Ja, men det er jo også... Hold fast i, det er rigtig, rigtig flot at Tvis Holstebro, men det ligner jo altså også en træningssession med hvidklædte kejler derinde. Stillestående og overhovedet ikke taklende. Meget, meget passiv KIF-forsvar. Det er selvfølgelig bare at udnytte det og rose til Team Tvis Holstebro for at gøre det. Som virkelig er ude på at revancere deres nederlag til Skanderborg. Ja. Fra weekenden. Folk fra Skanderborg må nok sidde og holde fast i, at de har altså slået begge de her mandskaber. Og altså en af årsagerne til, at man bestemt ikke skal undervurdere dem. Det her spil om slutspilspladserne. Og lige i øjeblikket ligner KIF altså ikke et mandskab, der er
ligger øverst i tabellen. Et ordentligt drøn fra Lasse Andersson. Ja, og symptomatisk. Lige akkurat ikke ind over stregen. Timeout. Kaldt af Claus Brun Jørgensen. Vi kører langt fransk igen med kryds til Nyberg. Så kommer Lars Jørgensen langt frem. Så hold den så lang tid du kan på bolden. Så når du kommer ind i midten, så vender du bare hurtigt tilbage til Michael. Kører du mellem midt og 2 og spiller den ind til Hansen. Ja, ikke? Den vej. Jeg tager lige lidt for dem. Ja, 10 sekunder. Kom her, dreng. Kom, 1, 2, 3. I 10 sekunder kommer afslutning hurtigt. Vi kommer frem, vi bakker, og hvis det kommer 3-4 afleveringer til sidste fløjene, det er helt okay. Vi prøver at lave frikast. I er med det samme. Okay? Løgne, pas på vippene. Pas på vippene. Pas på vippene. Kom. Er du færdig, eller hvad? Kom. Kom nu. Kom nu. Kom nu. 10 sekunder til pause. Og en motorvej uden lige. Åben for Morten Nyberg. Og selvfølgelig går den også ind. Kasper Hvidt, ikke en redning det seneste kvarter. Scorer for 3. gang Morten Nyberg i en første halvleg, hvor KIF Kolding København startede bedst, var foran 5-3, men siden er blevet reddet midt over af gæsterne. Og har lavet sig rive midt over, må vi også tage med. Klasseforskel på de 2 mandskaber i første halvleg. Håndbold præsenteres af Betway.dk. Programmet præsenteres af din bilpartner. Din bilpartner. Vi tager hånd om din biløkonomi. Programmet præsenteres af Danmarks nye sportskæde, Sport24. Brolægger. Taglægger. Tilbagelægger. Forlægger. Forlægger. Ødelægger. Oplægger. Nedlægger. Pålægger. Ja, vi gør det næsten alle sammen. Deler frokostvaner med Tulip. Fordi pålægger er stor smag, tykke skiver og rigtig godt skåret. Noget subkultur. En rejse gennem forskellighed. Oplev farverige fotos og fortællinger i efterfølgeren til bestselleren 100 steder. Køb online eller hos boghandleren. Og et par træets grønne top stråler julepynten. Kan man få et fløjtende godt juletilbud og spare 1.700 på en smartphone fra HTC, Sony eller Samsung? Kan man spare 5.800, når man køber 2? Køb flere og spar mere og få også Spotify, mobilforsikring og Danmarks bedste 4G-netværk med under træet. Følg din nysgerrighed. Jeg tror, drengene de håber på, at der er lidt løb og stemning i det her badekamp. Rune, skriv. Det er lige nu, kommer til Messi! Ja! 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 Skru op for underholdningen og skru ned for Rune. Med en Viasat TV-pakke kan du også se underholdningen på din computer, tablet og mobil. Se mere på viasat.dk. Gør gode gaver bedre med Til og Fra Kvik. Så giver du ikke bare en gave. Du giver også chancen for at skrabe op til 1.000 kroner for kun en 10'er. Det kan hurtigt blive en sjovere juleaften.
TV3 Play kan du se alle dine favoritprogrammer og tv-serier helt gratis. Hvor er det dejligt at se alle sammen! Genoplev de store øjeblikke, hvor det hele begyndte. Amalie, jeg fik dig en fyr på dig. Ja, eller jo. Og indhent alt det nye. Er I klar til det? Du har adgang til fantastisk underholdning på både tablet, mobil og computer. Når som helst, hvor som helst. Jeg føler virkelig, vi gør en forskel. Og helt gratis. TV3 Play. Meget mere til julen. Dansk Medister 10 kroner. Tulip Bacon i skiver 15 kroner. Karolines piskefløde 4 kroner. 1 kilo clementiner 5 kroner. Tjek Pers juleopskrifter på iRema og Rema1000.dk. Det er meget mere discount. Alt det der med penge er en stor sammensværgelse. Ja, jeg overvejer faktisk at tage helt afstand fra alt det med penge. Hvis du er den mistænksomme type, så klik ind på Vivus.dk. Vi tilbyder lån uden skjulte renter og gebyrer. Vivus.dk. Penge på din måde. Få sæsonens største nye spil på Viagame. Gå i krig. Byg et rige. Og slap af i dit helt eget ø-paradis. Når du har lyst til at spille, køb, download og spil med det samme. Vælg imellem mere end 1500 PC- og Mac-spil fra de nyeste til gamle favoritter. Gå til Viagame.dk for det seneste udbud. Viagame.dk. Tefal har opfundet Actifry. Revolutionerende. Kun én skefuld olie er nok til at tilberede sprøde pomfritter og masser af andre sunde og lækre retter. Ideas you can't live without. I Tipslørdag på TV3 Plus skal Liverpool med danske Daniel Agger op imod Cardiff med Christian Cornelius i tronen. Suarez! En drømmekasse! Bagefter lægger Old Trafford græs til opgøret mellem mægtige Manchester United og West Ham. Fuld 4-spring ind i feltet. Godt spillet. 2-0. Welbeck. Se fodbold fra verdens bedste liga i Tipslørdag fra kl. 13. Direkte på TV3 Plus og via Play.dk.
Og så er det pludselig gæsterne, som ikke har fået scoret i nogen tid. Nej, god forsvarsmæssig start af KIF. Som er gået fra -8 til -6. Nyberg er kommet ind i stedet for Birkefeldt. Sejr til KIF Kolding København i Tvis. Nyberg er meget langt udefra. Den har Vestfalen set. Forsvar!
2 spilrunder resterer der inden nytår. 2 udekampe vender KIF Kolding København. 21. december TMS Ringsted, der skal besøges. 26. december anden juledag er det Mors Thy, der skal aflægges et visit hos. Team Tvis Holstebro har 2 hjemmekampe. 22. december Ribe Esbjerg, der kommer på besøg. 26. december BSV. Så er der ligeledes pause for Spillerberg Company i Champions League frem til 9. februar. Hvor Kiel venter. Også Wisla Plock og Dunkirk skal der dystes mod. 4.227 tilskuere i Brøndbyhallen denne tirsdag. Så tror jeg, vi er ved at få sat gang i spillet igen. På fredag, GOG, som tager imod Aarhus håndbold, og det er her på TV3 Sport 1 fra kl. 19.15. Ligesom der altså i aften, husk det. Wow, Morten Nyberg, der får han for meget plads til at svinge kødhammeren. Ja, bliver ikke generet af Rokas, der ligger som en fremmedskudte, og så bliver det altså svært for de 3 stående på linjen og dem op for skytterne. Men efter denne kamp, Frischauff Göppingen tager imod Flensborg Handewitt. Herligt opgør fra den tyske Bundesliga. Det kan man godt forvente, ja. Herligt arbejde af Carlsen og Team Tvis forsvaret. Ja. Stadigvæk aggressiv, stadigvæk fokuseret på at bremse KIF's angrebsrytme konstant. KIF, som har sat Thomas Teilgaard med nummer 13 ind ude på højre fløj, og så omskolede Rokas til at skulle spille højre bak. Scoring af Spillerberg. Klassisk, hvor han gemmer bolden og gør det svært for keeperen. Ja, får lov at komme tæt på her. Selvom Jonas Hansen er på vej til den rette side, så når han ikke... Saksen ved pausen. Den der løbduel, den vinder Nyberg ikke. Lars Jørgensen. Og strafkast til forsvarsveteranen. Ja, og lidt nerver hos gæsterne. Ja, glimrende af Lars Jørgensen. Han tager den direkte vej her. Vi talte om det i forhold til Claus Thomsen i første halvleg. Ja. Lars Jørgensen skal selvfølgelig gøre det samme. Tredje strafkast til Rokas. Samme side ned over venstre vrist på Jonas Hansen, og så er der pludselig kun 5 mål op. Ja, og det tror jeg altså gæsterne tænker en del på. Og der kan de altså være vanskelige her med at gøre hjemmeholdet. Der er nogle rutinerede fyre, de her KIF-drenge. De bliver altså ikke stresse nu her. Ja, uden for billedet. Rokas, der appellerer til de 4224 tilskuere om at lave lidt stemning, give lidt ballade, lave lidt besværligheder for Team Tvis. Hvad med de sidste 3? De holder med skærmen. Helt anden bevægelse nu i KIF Kolding Københavns forsvar, end vi så i første halvleg. Og Vestfald, stor fyr, får bevæget sig godt rundt i målet. Søren Tau får stoppet Spillerberg. Ja, de holder altså også hovedet koldt, de 2 dommere. Rigtig nok, han kommer lidt op og hoppe, men Spillerberg mister selv kontrollen over bolden. Derfor et frikast. Det rette, uden følgestraf. Og hvor det var den slags skud her, der i første halvleg gik ind for gæsterne, så er det nu Lukas Carlsen, der kan se sit halvrede afslutning ind i mål. Nyberg spiller 1-2 med KIF Kolding-forsvaret. Ja, passerer, og halvdelen af de 4 mål
Hentet på 12,5 minut. Du mener, at de 8? Ja, undskyld. Du skal ikke sige undskyld. Jeg retter dig bare. Og lige hvad Team Tvis Holstebro har brug for fejlaflevering. Og Bismarcks kølighed. Ja, ligger og lurer på det, og Bolsen ikke opmærksom på Tvis højre fløj. Og lige ved det blive overøvet på IF, han vil gerne frem og have en kontrascoring. 6 på 7, Patrick Bismarck. Ja, køligt. Og meget, meget kvik set af højrefløjen. I sådan en situation, hvor de fleste bare vil have travlt med at løbe hjem og stå uden at orientere sig. Kontrascoringer. 5 til Tvis, 3 til KIF Kolding. Lukas Carlsen, der lige ruller på Claus Thomsen der. Går stærkt, den her bevægelse. Det gør det. Laver dog lige CC-bevægelse der, som gør, han kommer op på mange skridt. Så får vi et rull den anden vej af Spillerberg. Altså stadig den her situation med Rokas op som højre bak. Angrebsfejl her af Spillerberg. Ja, jeg synes egentlig, det var roen relativt godt i KIF's angrebsspil. Spillerberg virker som mest frustreret og utålmodig i øjeblikket. Og de fører altså stadig ikke stort hjemmeholdet på den her gale statistik. Med fejl. Både dem dommerne dømmer for, og dem man præsterer helt uden, at de behøver at gribe ind. Ja, han giver den alt, hvad han kan. Nyberg. Ja. Det gælder også om at gribe chancen, og det er ham. Og de to højrebacks, der er på banen jo. Man er ikke tålmodig nok. Delikatesse fra Spillerberg. Knaldhårdt fra lavt leje, kort hjørne. Ja, og rundt om forsvaret. Jonas Hansen chanceløs. (22:18). Og stadigvæk 25% tilbage af det opgør her. 5 point altså imellem de to mandskaber efter 16 spillerunder. KIF Kolding København har 27 point. Team Tvis 22. Jeg kan altså takke manden inde på kassen for. Det er ikke den sværeste redning, han har der. Han holder en redningsprocent på 60. Søren Vestfald. Ja, kun passeret 4 gange i anden halvleg indtil videre. Husk, som jeg sagde tidligere, direkte efter opgør her i aften. Frischoff Göppingen med besøg fra Flensborg. Birkefeldt kommet ind i stedet for Morten Nyberg, bare for at sætte en KIF Kolding København kontra i gang. Og jeg synes, den her fremskudte placering af Rokas, det har altså generet noget af det stationære angrebsspil hos gæsterne. Det har det helt bestemt. Fremragende parade ellers fra Birkefeldt med strafkastfløjtet. Ja, sætter af i feltet. Tvis-spilleren. 2 strafkast, han får tilspillet sig Lars Jørgensen på 5 minutter. Ja. Der er ingen grund til ikke at gribe chancen, når den er der. Og så er vi altså helt deroppe, hvor det er en fuldstændig åben kamp igen. Og et Tvis-mandskab, der slet ikke har fået taget hul på anden halvleg. Jonas Hansen, den kom ret til den redning, og fremragende Allan Damgaard efterfølgende, må vi sige. Rokas har bolden i en hånd, derfor er det legalt, det han foretager sig, Damgaard. Der er jo ellers en så rutineret strafkastskytte, Rokas. Man kan så sige, hvis man skal være panippen over for Rokas, er det 4. strafkast, han sætter til venstre for de to Tvis-keeper. Ja, det er jo sådan et spil, de to imellem. Varierer man, og gør man ikke. Og her vælger han altså forkert, den også han placeret lige den leje, hvor det er nemt at få hænderne på. Ikke særlig godt udført, det kan vi godt blive enige om. KIF Kolding op i 4-2-forsvar her med bolden frem også. Det giver plads til gennembrud til Allan Damgaard. Og i stedet for 19-22, 23-18. To minutter til henholdsvis Lagen og Claus Thomsen. Ja, de har været altså lidt af de her situationer et par gange.
6. udvisning til gæsterne. Ja, vi så en sådan duel i første halvleg, som førte til udvisning til både Lars Jørgensen og Søren Tau. Her er det så i den anden ende af banen. Det er både en streg og en forsvarsspiller, der rører på bænken. Pladsskifter de 3 KIF Kolding København. Bagspiller imellem. Indløber Jakob Pedersen. Birkefeldt udfører sin opgave. Ja, det de var gode til i første halvleg. Og så afmonterer KIF-spillerne så angrebsrytmen bremses, og de må starte forfra. Jonas Hansen kommer i vejen for Rokas afslutning. Dobbelt så mange udvisningsminutter til gæsterne. Men det har ikke kostet så voldsomt. Som vi kan se på den her statistik. 4 mål altså i undertal lavet af Damgaard Company. Den er lagt ind. Ikke specielt hård afslutning, men intelligent en af slagsen. Ja, den får lov at løbe. Det hedder får lov at løbe for Rokas, og så angriber han ned mellem Spillerberg og Lars Jørgensen. Og så er der altså plus 6 igen til Team Tvis Holstebro. Havde ved straffekastet mulighed for at komme ned på -3. Ja, lige nøjagtigt. Der lignede det jo en fuldstændig åben kamp. Det var ved at annoncere inden straffet. Jakob Pedersen blev afsluttet. Han vil stadig have det i den retning. Gør det samme her som ved sin første scoring. Ja, der er ikke så mange dække. Der er ham langt ind i banen. Flot udført. Sekunder til de 2 mandskaber bliver fuldtallige. De kommer altså lidt i problemer, Jørgensen og Bolsen, når de kun er 5 dernede på linjen. Så er det ikke nok at placere sig fornuftigt, som begge to gør. Skal fødderne i den grad også flyttes. Jørgenkast. God parade på, og så bliver det til 7-7. Søren Hansen ind på stregen hos Team Tvis. Damgaard, gode bevægelser. Frikast til gæsterne. Ja, de havde talt om inden, at hvis i nogle situationer sådan kunne få isoleret Torsten Lagen på et relativt stort område, så skulle de prøve at angribe. Det er lidt det, de forsøger her. Overgangsspiller Birkefeldt, Michael Damgaard. Så arm på fra Gram Pedersen og Per Olesen. Birkefeldt. Flot helt ud. 2 meter høje Vestfald. Men bolden lidt heldigt stadig på Team Tvis hænder. God opsamling af Michael Damgaard. 11 minutters spænding endnu. Og med lidt nerver og slutspurt, så er det ikke afgjort, hvor de 2 point ender. Endnu en gang arm på. Søren Hansen får ikke fat i indspillet for Damgaard. Vestfald, Lars Jørgensen. Lasse Andersson, Lars Jørgensen. Lukas Karlsson. I begået frikast. Det er næsten 1 per minut af gæsterne. Ja, frekvensen er der faldet lidt for deres del, og steget lidt for Koldings vedkommende. Og hvor har han ellers sprællet nettet for det, den svenske laks der. Lukas Karlsson har prøvet alt, hvad han kunne. Ja, men i lange perioder også. Ret alene om det. Jo. God opbakning af Allan Damgaard nok en gang. Hele tiden fokuseret på. Ja, det er ikke så dumt af Torsten Dahl, der lige træder væk fra stregen der. Og får afleveringen. Men som vi siger, der fremragende bakket op af Thomsen og Damgaard. Og man kan se Bramming som den næste også være på vej. Hele tiden sådan prøver at være forudseende i forhold til, hvem der den næste får bolden. Og så en batalje der mellem Lagen og Damgaard, som dog blev råbt ud til mere, end den var. Kom, Forsvar, kom, kom, boldtæt!
Og hvis vi kaster et blik på redningsprocenten her i anden halvleg, så er det i KIF Kolding favør. KIF Kolding København. I'm sorry. Med 54-31. Hvor det jo i første halvleg var klart, Jonas Hansen var tog flest bolde. 47-14. Første 30 minutter. Det man indspil Michael Damgaard Vestfalen. Superredning. Lagen og Birkefeldt. Godt overblik Spillerberg. Jakob Pedersen tør ikke at gå på den, så får vi 2 minutter på efterkrav til Simon Birkefeldt, for den han laver på Torsten Lagen højere op i banen. Det starter med redningen fra Vestfalen. Ja, og fint vurderet. Giver lige KIF chancen for at køre kontraen. Dobbeltudvisning til Tim Tvis. Også Michael Damgaard med 2 minutter, hvis jeg ikke... Det tror jeg, du gør. Tag fejl. Og det er vores grafiker, der lige driller lidt. Ja, giv nogle andre skylden. 2 minutter altså til Birkefeldt. Kontramulighed Søren Tau. Ui, han er ved at nappe den lange, men han får lagt den ind mellem benene på ham, Tau. Ja, nok en gang. Et undertal, der ikke koster alverden. For Team Tvis Holstebro. På grund af en KIF-fejl. Undertalscoring nummer 5 af Team Tvis Holstebro. Det er altså nogle stykker. I den grad nogle stykker. Det er lige før man kan kalde det en håndfuld. Ja, præcis. Og det er jo altså et billede på manglende koncentration fra ikke nødvendigvis kun Lagen, men alle de hvidklædte. Manglende skarphed, manglende fokus. Især i første halvleg. Som altså blev tabt af hjemmeholdet med 8 mål. Vi havde en pausestilling, der hed 10-18. Så 9-7 altså, hvis vi ser isoleret set på de seneste små 22 minutter. Ja, og meget af det skyldes jo, at den her ændring forsvarsmæssigt hos KIF, plus nok også det faktum, at Team Tvis er overrasket over, hvor stor føringen er, har gjort, at jeg har gjort det svært for gæsterne at få noget ordentligt angrebsspil til at fungere. Det har så også givet KIF nogle kontramuligheder. Fremragende timing af afleveringen fra Nyberg. Løbet fra Damgaard, der tiltvinger sig gæsternes første straffekast. Ja, og en af sådan få gange, hvor de får sat spillet rigtig op og udnyttet det. Ofte også her. Jeg ved godt, at den koster en til Kæven, men han tør. Ja, det plejer nu heller ikke være bleg for dem, for altså løbet på kant af de store drenge i KIF-forsvaret. Og lige pludselig, når KIF dækker lidt mere offensivt, så kan de jo for alvor drage fordel af at være hurtigt på fødderne, gæsterne. Det er bare først. Ja, nu her i anden halvleg, det begynder at gøre det. Så vidt går ind og tager sig af det strafkast her. Nej, jeg får den i ansigtet, Søren Vestfald. Afslutningen for Damgaard. Jeg tror simpelthen godt, han kunne tænke sig at bløde inden Vestfald, men han uden for billedet peger på, at det... Jeg ved ikke, om han bærer linser. Bager? Du hører skidt. Kasper Witt med mulighed for at rette lidt op på en skidt redningsprocent. Scoring af Magnus Bramming. Både han og Bismarck er jo super sikre straffekastskytter. Ja, i dag har de været sikre i det hele taget. Flot aflevering, ellers er Spillerberg ved det på opstanderen. Bramming stopper lige op en gang, og det kan man godt, når man fører med 7, og der er lige over 7 igen. Ja, kun en enkelt KIF-scoring siden det brændte straffekast af Rokas, hvor de kunne være kommet på -3. Ligner altså, at lige nøjagtigt den redning af Jonas Hansen bremsede den. Godt kommet op af Morten Nyberg. For flat i KIF Kolding København-forsvaret. Ja, og så en relativt hurtig afslutning ned over fødderne på Kasper Witt. Det har altså været effektfuldt i dag. Jonas Hansen, symptomatisk nok for hans indsats.